Det første emne, som vi arbejder med i min online medlemsklub, er Fair-Isle, tofarvet mønsterstrik, eller Shakara, kald det, hvad du vil, det er det samme. Og det handler altså om at strikke med to farver på én gang. Og en af de største problematikker, når det handler om Fair-Isle, ud over at holde strikkefastheden, at det ikke bliver for løst eller for stramt, det er altså det der med at strikke med dominans. Og her der har jeg strikket på strømpepinde. Hernede, der har jeg holdt den lyserøde dominans, og heroppe der har jeg holdt den grønne dominans. Og hvad er dominans? Nu skal du bare se. Dominans, det er måden, du holder garnet på. Lige nu, der holder jeg garnet, sådan så det er den lyserøde her, der er dominans. Og man siger, at den ligger forrest på fingeren, og det giver slet ikke mening for rigtig mange, fordi at man tænker, at tippen herude, det er forrest. Men fordi ledet heroppe, det hedder første led, anden led og tredje led på fingeren, så er det her forrest på fingeren. Man kan tænke forrest på fingeren, tættest på knoen, tættest på hjertet. Og det var det, der så det sådan her ud. Der var det hernede, det var den lyserøde, der trådte mest frem. Hvis jeg nu vendte om og holdt anderledes og holdt den grønne dominans, så er det det heroppe, der ligesom bliver det mest synlige, hvor den grønne, den titter mest frem. Og det er altså rigtig vigtigt, når du strikker et Fair-Isle projekt, at du altid husker at have den samme farvedominans hele vejen igennem. For ellers så vil der ske det her med, at de ligesom bytter plads. Og man kan godt se det i det færdige arbejde her. Hernede der er det meget tydeligt, at den lyserøde den popper mere, hvor heroppe der er det den grønne, der popper mindre. Og fordi at jeg har strikket i strømpegarn på tynde pinde, så indtil at det bliver vasket, der kan det godt se ud som om, at jeg strikker lidt stramt. Men man kan altid lige lave sådan en lille test. Stik to fingre ind, og når man så lige bare lige strækker en lille smule ud i det, er det så, bliver det så ligesom glat og fint. Og det gør det. Gjorde det ikke det, så var det for fast. Så det er den lille test, du ligesom lige kan lave. Det er lige at strække lidt ud i det. For det vil for de fleste altid se lidt for stramt ud, mens du strikker. Og så løsner det sig lidt op, når man får det vasket. For nogen, der er det lettere at strikke med en tråd i hver hånd. Og det kommer vi også ind på. Og igen, så den farve, du holder herover i den venstre hånd, det bliver så din dominante. Hvor den, der ligger herover i højre hånd, den ikke er dominant. Og det har simpelthen det der med dominans, det har noget at gøre med, når du strikker rundt, hvad er det så for en tråd, der ligesom ligger og skubber på hvilken tråd, og det er det, der får det til at poppe frem. For du kan jo se her, når man vender strikket om, så har det en tråd, der ligger, og en tråd, der ligesom bliver strikket med. Og så er det bare for en af dem, der skubber det hele frem. Bliv meget, meget klogere på det med at strikke Fair-Isle og strikke med to farver i min online medlemsklub. Salg det lukker fredag i uge 32, så der er lige 7 dage nu at nå at shoppe i.